Hvad så chicken herover? Kan du lægge æg? Eller har du glemt, hvordan man gør? Hej alle sammen, og vi kommer tilbage til endnu en episode af Rainbow Craft XXL. Der er sket trælse ting her igen, som altid. Fordi at... Er du Avi? Okay, farvel. Fordi at der er hydrogen creeper, der er sprunget igen. Så alle mine folk her, de kom og sagde hej til mig. Og det jeg synes det er dejligt, men alligevel også træls. Hvor er... Det var godt nok ikke den, jeg trykkede på. Må jeg godt lige være min forest... Må jeg godt lige være min forest raven, raven tak. Hey! Igen! Jeg er altså ved at være rigtig træt af trælle de der hydrogen creeper der. Nu så vi en i sidste episode. Det synes jeg, det var ret sjovt, men nu synes jeg bare, det er træls, at de kommer og springer hele tiden. Den var heldigvis endnu længere væk, i hvert fald lidt længere væk end den anden. Den første, den sprang herover. Og ja, nu er den sprunget derover. Og der er ting, der skal fikses igen. Prøv lige se det her. Men det... Oh god. Oh my god, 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 da, da, da. Okay, det var en hydrogen creeper, der gjorde det, så det må vi godt lige fikse. Sådan her. For det var ikke os. Der er doggy, som kan lide... Eller, doggy. Nej, der er villager, som kan lide mine doggies. Med... Hvor er the block of blocks? Lige der. Så... Nej, nu er den mistet! Det er dejligt. Det er hyggeligt. Hvor meget vi gerne ved med, at alle de her ting, de har mistet deres item frames igen. Og det... Lad nu... Stop! Sådan der. Åh, oh, de har ikke mistet dem! Jo, nogle af dem har. Mange af dem har. Men ikke herop. Fedt! Så der er en speciel radius af, hvor meget de sådan... springe. Her og der. Altså Raven, det der, det er altså seriøst mit yndlingsmorf, jeg elsker dem. Hej, Avi. Kan du bo herinde? Det skal du ikke. Der er creeper, der er knor... De knurrer creeperen igen. Hvad så? I har taget damage igen? Læg, du skitter. Du har også taget damage. Du har damage. Hvad? Hallo? Åh, oh, hej, Avi. Avi! Avi, ja, det er fint. Nyt navn. Jeg ved ikke, hvor de andre folk, de blev af. Ashton. Vi tog der op igen. Og hægt, hovsa. Rapt, og dig der, og dig duten, og endnu en dude lige der. Og så er der Foxy, der er kommet på banen, og Max, og jeg to. Har du været der sket med adrenaline og spil? Det er sjovt, det der. Kom her, I to. Spacey Trot, du kendte allerede din plads. Det er dejligt. Du er en god doggy. Det okay, adrenaline, han kender også sin plads og nogenlunde. Der! Og så håber vi ikke, at der kommer flere hydrogen creeper, for de holder op med at overgøre dem ikke mere. Der er altså grund til, at jeg har sat torches. Det er ikke torches. Der er altså grund til, at der... Let the be fire igen. Det er dejligt. Det er et hyggeligt album. Det elsker vi alle sammen. Hvad er der sket med en blok? Der er block of blocks. Det er dejligt, det der fire ting, noget det er slået fra. Det er noget, jeg har gjort. Det, vi synes, det er meget dejligt egentlig. Sådan. Men okay, bortset fra at klage over, at der er endnu en hydrogen creeper, der er sprunget. Så skal vi have fikset vores hus igen, fordi der er ting, der træls. Hvad er det her? Er dark oak? Jamen, så siger vi dark. Dark oak, og så siger vi tak. Og så vil vi faktisk meget gerne have noget græs egentlig. For det vil jeg synes, det er dejligt, hvis vi havde det. Men det var det, der er godt. Okay. Er der en bak, der mangler et eller andet sted? Ja. Ej, okay. Der, og der er ikke noget her, der er sprunget. Det var der, Sean var. Hey, vi kan, vi har der også et legit glas. Sådan der. Og jeg tror, det var det. Skal I ikke bruge det der? Skal I ikke bruge det der? Så vi fyrer det bare ned på gulv. Hvad så? Ham her er tilbage? Og han er ikke også til starten af Let's Play'en? Eller... Måske ikke lige starten, men altså i nogenlunde starten af Let's Play'en. Også noget, vi skal lave her, kommer jeg i tanke om. Jeg håber ikke, lyden den er for høj.
Og jeg kan ikke huske, om jeg allerede sagde det, men jeg beklager meget baggrundslyden, men at de kan ikke ændres, de er dejlige, de er smukke. Det er fantastisk. Jeg svæver. Jeg svæver! Stop! Kan du ikke... Stop! Okay, rip. Hallo, det der feer der. Jeg hader dem! Det er feerne, der er skyldige, at alle de der hydrogen-creeper, der er de sprunget. Jeg kan ikke huske, om det der glowstone, der det var det legit. Eller om det var legit. Men det tror jeg da bare. Jeg har stadigvæk ikke fået ændret creeperen. Og han er da godt nok taget meget damage egentlig. Jeg ved ikke, hvorfor han har det. Men jeg elsker juletræet, det ser virkelig smukt ud. Jeg håber, at vi kan finde en eller to, tre endermænd i den her episode igen. Det ville jeg synes, det var meget dejligt, hvis vi kunne med. Men bortset fra det, så skal vi på jagt efter uld. Og det der er jo ingen, der orker. For det lagde vi mærke til i den sidste episode, det går ikke særlig godt. Hvorfor har jeg kun 24 levels? Hvad sker der? Jeg har faktisk lige tanke om noget. Og det her over, hvor Delta sidder. Den der pumpkin, den skal da egentlig heller ikke være der. Åh! Oh, silver! Det er et godt tegn, hvis det er, at man opkalder sin mobs og dyr efter sig selv. Det er dejligt. Hvad så Squishy? Du har overhovedet ikke taget damage. Det er dig. Og det var der Iron Bike var. Jeg overvejede, hvad der var i den der kiste der. Hvad så Tylers? Men hvem var det, der havde taget damage? Åh, min ulve. Ja, eller min slimes, de er jo også dead. Ham deroppe i går. Han er altså sød. Jeg ved ikke, hvad han laver der. Men han er cool nok. Og så har vi ikke fået flyttet sneen her. Det var noget, der skete i sidste episode. Der var der jo ikke nogen, der lagde mærke til. Vi skal også have fået AJ tilbage på et tidspunkt. Og jeg mener også, at de der Cutie Mark Crusaders, de var også... Jamen altså... Jamen altså, folk starter ting, der sker her og der. Og hvad skal vi gøre med ham her? For ham synes jeg egentlig, vi skal beholde. Hva? Der er chickens på fri fod. Det vil jeg synes, det er meget træls, det der egentlig. Så kan vi ikke lige sige glas? Og så vil jeg, faktisk synes, at det er meget træls, at de der hydrogen creeper, de bliver ved med at springe her. Dem. Altså, hvad? Jeg synes, jeg har ikke rigtig noget imod, at hydrogen creeperne springer. Men jeg synes, det er okay. Jeg synes bare, det er lidt træls, at de så laver huller sådan... Ja, så godt det der. At de laver de der huller der omkring, rundt omkring i verden. Ligesom det der. For nu er alle mine chickens jo stukket af. Okay, måske ikke lige alle, men en del af dem er i hvert fald. Sådan. Jeg ved ikke, om der er nogen, der mangler. Jeg har da ikke lyst til at kigge på i den episode. Jeg tror, vi fik dem alle sammen. Ej. Det gjorde vi ikke. Kom her, lille grønne en. Bare, er der tro nu? Stipte jeg den ikke lige et andet sted? Var det den der cassowary der, ikke? Kan det ikke komme her? Ja. Det går. Hvad så, cassowary? Kan du ikke komme her? Hvor skal du være henne? Du skal også være et eller andet sted. Jeg synes, du er sjov. Du kan stå heroppe. Nå, det kunne den så ikke alligevel. Okay. Jeg tror faktisk ikke, de tog fall damage, men det gjorde de så. Nå. Men vi skal i gang med ting. Hvad er ting? Det ved jeg heller ikke rigtigt. Men vi skal i hvert fald i gang med et eller andet. Fordi ellers så... Hvorfor har jeg lavet den her episode, hvis det er, at vi ikke laver noget? Okay. Det var god sætning, det der. Okay, vi skal komme i gang med gaver. Så vi siger gifts, og nu kan jeg godt huske, at de ikke hedder gifts. De hedder present. Present. Sådan der. Hvad er det? Hvad er det, og så går jeg ud af det? Det er fint. Nej, men det... Ja, vi har jo paper på os. Det er lige præcis det, vi har. Okay, det var godt nok for mange, det der. Og skal vi have uld? Og det er der ingen orker så. Men havde jeg ikke? Jo, jeg har string. I kan da lige tro, at jeg har string. Prøv lige at se alt det her... Hvor blev det af? Prøv lige at se alt det her... Det var faktisk ikke meningen, at jeg skulle bruge alt til, kom jeg lige i tanke om. Og så siger vi 12. 12. Og så siger vi... 12. Sådan der. Og så siger vi, at det ikke var 12. Det kan jeg godt huske nu. For den skal jo hele vejen rundt om. Og så skal vi have 4 mere. Så har vi en present. Vi har en... Tak.
ihn. Stopp! Ihn präsent mehr. Außer Harvey. Vier. Wool. Rondom. Tager. Außer Kevy. Was geht da mehr in. Oder jetzt hat der Minecraft noch nicht einen Gang. Was geht da mehr in Geo nun? Boys heißt sie? Ich weiß nicht, die der. Ich habe keine Idee, ich verstehe nicht, der Spiel noch Gang. Oh, da waren. Det er tidligt om morgenen. Jeg kan godt sige til at det er. Smid den present. Silver, hvad så? Kan du ikke lige stå et andet sted? Ja, det kan du egentlig ikke. Nu er bare bestående der. Det er dejligt, altså. Sådan der, så mangler vi tre stykker. Og så gik det jo meget hurtigere end sidste år. Synes jeg også. Synes jeg. Jeg vil faktisk meget gerne finde de der bushes der igen. Så prøv at se det her. Det er altså ikke normal. Det er en cookie creeper, og det er også en cookie creeper. Der er ikke noget imod. Jeg må gerne være der. Det er de eneste creeper, jeg godt kan lide. Ej, det passer ikke. Jeg kan også godt lide cake creeperen. Det er også meget dejligt egentlig. Hvorfor har jeg aldrig nogensinde taget det her uranium? Jeg ved ikke. Men det kan vi tage nu. Og skal vi pynte huset med det. Der er donkeys her. De er søde. De er meget søde. Har du næste gang, når der springer en Halloween creeper, ikke? Så må jeg altså godt lige advare mig om det. Hvorfor har jeg slettet den der recipe nu? Jeg kan aldrig nogensinde huske den igen. Sådan der. Og yes. Og tak. Tak, sagde jeg. Og ja. Fordi logic. Okay. Det er nemlig rigtigt, den er. Det er lige præcis rigtigt. Og vi skulle finde en endermand. Hvad så? Er du sur nu? Han lægger godt nok ikke mærke til meget. Kommer du? Du skal ikke kigge sådan her på mig. Kom nu bare. Er du doven i dag, eller hvad? Dig? Ja, selvfølgelig. Ja, selvfølgelig. Ja, det er jeg sidder fast nu. Okay. Men jeg har overhovedet ikke... Jeg har overhovedet ikke plads til ting. Nej, det var faktisk ikke vildt, at jeg ville smide den der væk, faktisk. Tak. Hvad nu? Hæ? Hæ? Hvor er det? Hold da. Hvad skete der med mine ting nu? Hvorfor gider endermænderne ikke droppe de der ting nu? Har de ikke lyst? Hvad er der egentlig på det her svær? Er der ikke loot? Jo, der er looting 3. Nej tak med dig egentlig. Åh, så jeg kan ikke ramme. Jeg kan stadigvæk ikke ramme. Lad nu være at ramme nu. Har jeg ikke lyst til endnu en Gud. Nå, det er rigtigt, jeg har ikke mit gode armer på. Hej Andy, hvad så? Jamen, så kan vi lige sove. Det kan vi ikke alligevel, okay. Hallo, skal I venner ikke også udenfor? Hvordan er det, jeg sover? Ej, okay. Hvad så, Andy? Kan jeg godt rydde på dig, egentlig? Er du invisible igen? Eller ikke invisible, men altså... Du er meget... I så ikke, hvad der lige stod der. Nej! Owned by X, never back down. Hvad så, Nate? Jeg har glemt, du hedder Nate. Jeg ved ikke, hvorfor. Luke! Hejsa! Du er ikke kommet med. Skal vi ikke spørge, at jeg dræber ham? Det har jeg gjort med en del af mine dyr. Jeg har ikke lyst til at have, at det skal ske med den her lille dude her. Han er nuttet. Kan han ikke være hernede? Det kan han ikke, fordi han stikker af lige om lidt. Nå nej, han skubber dem alle sammen rundt igen. Han er altså virkelig sød. Det er han altså. Okay, sådan her. Det er smukt. Det er virkelig smukt. Shining, Thorax. Vi har snakket om det. Hvad, Igor? Hvad nu? Du har rykket dig igen. Bare roligt, alt er i orden. I to. Hvad var det, vi skulle? Kan ikke huske, hvad jeg skulle i den episode. Vi skal jo egentlig bare have julehygge igen. Vi skal lige have noget faktisk honey for det. Ellers så er det ikke julehygge. Det kan jeg godt love dig for, at det ikke er.
faktisk dejligt, jeg glemte at kigge på klokken igen, men jeg vil sige, at det ikke går sådan cirka et kvarters tid nu. Jeg tror, der er. Hvor er The Weapon of Weapons henne? Eller ikke weapons, hvad er det, jeg snakker om? Dem her. Vi skal have nogle flere Christmas lights. Og så skal vi have den her fruit cake. Vi går udenfor igen. Ja, vi skal have puttet op til, altså, madagtigt. Vi skal have puttet op til jul på bordet herinde. Kan I ikke godt komme i den? Oh my god, I har taget meget damage. Jeg ved ikke, hvorfor jeg har så mange healing staff. Men hvad var det, der tog virkelig meget damage? Var der ikke en til? Hvad er minuet? Klarer du den? Var der ikke en, der tog virkelig, virkelig meget damage? Jo, dig. Du går ikke hjem. Det er ikke, kan I godt være et andet sted egentlig? Jeg ved godt, I har været her i hele Let's Play, men altså... Kan I også godt være herinde? Luna, kan du ikke lige flytte dig? Det kan du også. Og det kan du. Ja tak. Minuet, du kom lige. Og så skal vi have en anden en. Lyra og dig der, Lemon Hearts, eller hvad det nu du hedder. Jeg kan ikke huske det. Undskyld. Sådan der. Og den sidste, Lyra. Jeg har faktisk lidt lyst til, at Lyra hun skal være herinde. Jeg ved godt, de er veninder og bedste veninder alle sammen, men altså... Jeg kan virkelig godt lide Lyra, hun er virkelig sød. Hun er en af mine favoritter på Unis. Hun har taget virkelig meget af... Hvad er der happened here? Hej? Er det meningen? Jeg tror, det ikke, der. Sådan der. Vi snyder aldrig i den her Let's Play. Jeg kan godt love jer for, at vi ikke... Åh, jeg kan godt løfte kagerne! Ej, hvor sejt! Det vidste jeg faktisk ikke. Kan vi lige tage den der, og den der, og hold op, hvor har vi et småt bord. Men vi kan tage tallerkenen. Og så kan vi spise den der. Og så kan vi spise den der. Men vi kan ikke bruge den til noget. Og så har vi en tallerken. Havde vi ikke en cookies? Nej, det har vi. Milk. Skulle vi ikke bruge noget? Hvad? Har vi ikke en plads til tallerkener? Nå, det har vi nu. Skulle vi bruge mælk? Skulle vi bruge mælk? Skulle vi bruge mælk? Hvad nu? Skulle vi bruge mælk til den her kage her? Skal vi bruge to? Jeg sagde to! Hallo? Der! Den der! Og så skulle vi bruge... Det har jeg allerede glemt. tre. De er udenfor. Skulle vi ikke også bruge æbler? Jo, en. Og en vandmelon. Ja, altså lidt af en mærkelig recipe det her. Må jeg komme igennem en dør, tak? Det her, det bliver altså ved med at gro til alle sider. Yay, 7 days to Christmas! Det er det jo selvfølgelig ikke, når det er, at den her video, den går op. Here's a treat. Hvad fik jeg? Åh, jeg fik en lille kage, mand! Ham må vi altså ikke spise, han er altså virkelig nuttet. Kan vi ikke stille ham her? Hvor er han sød? Sådan der. Og så skal vi have... Hey, Luke. Så skal vi have, hvad er Soren? Kan du ikke flytte dig? Jeg tror, det er det Soren. Jeg er ikke sikker. Men jeg tror det. Dig, Siri, jeg talte. Hvad så? Den sagde lige mit navn. Jamen, hejsa. Det er da sweet. Hvordan ved Siri mit navn? Hvordan ved Siri mit navn, vil jeg gerne lige vide. Nå, nu gider hun ikke aktivere, men okay. Det kan mene. Det er logic. Nu er alt det her jo træls igen. Den der, og sugar canes, og tomatoes, tak. Yes. Og nogle strawberry plants, og dejlige ting. Hvor er det træls, at det her det sker hver gang. Fordi at jeg skal bruge mine resources på det her. Potatoes, og nogle strawberries, de er også meget lækre egentlig. Nu har jeg lyst til strawberries, det bliver sjovt at få dem om vinteren. Den der, og... Hvad sker der nu? Er der folk, der er nervøs, eller hvad? Det kan jeg da godt forstå i den her verden her. Der er virkelig meget, der er gået galt. Vent. Og... Dem skulle vi have tre af, så vi tager fire. Min logik i godt, den taler vi ikke om. Vi skal også have to af dem der. Hvad nu?
kommt denn der Fall plötzlich? Wir haben Peach. Es gibt wirklich bis Bojack spawnet dann da hinten. Okay, Gott. Die erinnert crazy, die der Zing der. Hey, Verohrspawn. Der mit zerst zu aus. Wie gewalli. Ich hab mal zwei da. Die kriegt go in. Also, die normale zwei, die kriegt Wasser von go. So, die hat Lust zu. So, meldet er noch her, ihr Ohrspawn. Flowers. Kaktus. Wie gut bügelt denn der. Okay, direkt die Kaktusfarben da. Au. Ja, wovor ich? Oh, dann der. Give. Okay, so dann der Christmas Cake, der, warten hin, der. Zwei. Es geht Egg. Naja, Hund Dance, das gute ist die Luna. Nein. Let's go. Oh Gott. Bei Enemy Ponys, die zählt wirklich mal Damage. Okay, Gott. Jetzt hol die das geht nicht lange. Sweetie Belle, Kabuki, komm da rein. Ja, beklär mal, weil das geht mit ihm, Benno. Dem können wir aus vor zu Bay Point landen zu Spunk. Oh, Derpy. Ich weiß, ich slutte den gerne Episode, so merkt wieder neu, ja. Nein! Twilight! Das ist euer Gott. Er hat keine Meinung, der da. Die hier, viel noch Meinung. Die. Okay. Ich meine, kann ich gerade hier vor Store, vor all der. Wow, okay. Ich hab zufällig ein bisschen Enderman her in Harvey. Alles war ich, ja. Okay, fit nok. Nej, men det der skulle bruge. Den skal jo ikke bruge det der, eller det der, eller det der. Dem. Tak. Eller alt det der. Papir tror jeg heller ikke, vi skal bruge. Eller det der, eller det der. My goodness. Den der. Eller dem der. Eller det, eller det. Eller dem der. Jeg ved godt, at nogle af de her mad fra... noget af det her mad fra Warspawn... ikke fra Warspawn. Fra det der Christmas mat der. Det giver faktisk god... Altså, det er faktisk meget godt. Som for eksempel den der. Det lavede jeg faktisk ikke mærke til i den sidste episode, men den regenererede faktisk noget af mit health. Det er dejligt. Okay, så æble skal være der. Og den der skulle vist være der. Skal vi have to buckets of milk? Har vi noget iron på os? Nej. Jamen, det kan jeg også godt forstå. Altså, hvorfor skulle vi også have det? Den der pumpkin der, den skal altså væk. Det er altså ikke jul mere. Eller jo, det er altså ikke Christmas mere. Har vi noget iron? Det har vi da, vi har. Eller ja, hvad var jeg sagde? Det har vi da. Har vi ikke... Nej, det har vi ikke. Har vi ikke et normalt crafting table et eller andet sted? Nej. Der og der. Og så tror jeg, de skal være der. Har jeg ret, eller har jeg ret? Jeg er god. Skal vi have noget sugar? Og så skal vi... Lukke den dør, og så skal vi... Have en ko. Har vi en normal ko? Vi har ikke en normal ko. Hjælper det også med... Okay, det virker også. Okay, godt. Jeg tror seriøst lige, at vi skulle have en normal... Vi har ikke nogen kyllinger. Nu skal vi ud og lede efter kyllinger. Vent. Har vi ikke en kylling fanget herover et eller andet sted? Også noget string der, hvis vi skulle bruge det. Men god, prøv se hele min sø, den er frosset til. Næsten. Næsten hele min sø er frosset til. Det er ikke der, jeg skulle have den. Nej, var det ikke også en eller anden speciel hund, som vi skulle have? Hvad er der sket der? Har du kylling? Du er vist en normal kylling. Kan du ikke lige lægge et æg? Jeg venter også. Hvad er det ellers, vi skulle have? Vi skulle have noget sugar. Tror jeg godt, vi kan få. Og de er altså virkelig pæne, dem der. Men hvad bruger man dem til? Åh, man bruger dem til det der. Ice staff? Jamen, hvordan får man de her til? Ice ball? Hvordan får man den? Er der et eller andet, der kan droppe det? Ej, vi skulle også have lavet dem her. Det kan vi ikke lave. Red polar... Altså, har du nogensinde set et rødt polar får? Eller, et rødt polar bjørn? Polar... Jeg vil gerne have den der. Jeg ved godt, hvordan den virker. Jeg prøvede det sidste gang. Snow slap. Misleading title, vil jeg så gerne lige sige. Jeg gør den der spawner der. Den crasher hele verden, eller hvad? Ja, det tror jeg. Har du lagt det ikke? Nej. Kom nu i gang. Jeg venter kun på dig. Åh, hvor er det smukt.
Chocolate milk. Jeg tænker bare, at man får normalt mælk, og så er det det. Hvad skal vi sige, vi gør? For vi kan ikke gøre noget. Rocky snowball. Okay. Ice ingot, den kan man heller ikke lave. Eller dem der. Magic saddle? Jeg ved ikke, hvad de der magic saddles, de gør. Der er en del Christmas ting her også. Jeg ved ikke, hvad den der staff, der den gør. Hello chicken! Den har altså ikke lyst i dag, jeg kan ikke høre andet end wuff igen. Kan vi bare lige tage den her kylling her med? Pas på, at den ikke dør, for det er den eneste kylling, vi lige har. Og så smider vi den et eller andet sted. Som er her. Sådan der. Så er det i hvert fald i sikkerhed. Eller, det ved jeg selvfølgelig ikke, om du er. Men, nøj, du kan ikke tage fall damage, så ja, jeg vil sige, du er i sikkerhed heroppe. Og så squishy hele dit sted, det frosser til, det kan jeg godt se, det er. Han er den der chicken der, hvor den blev af. Kan ikke godt lægge æg? Men var der ikke også nogle kyllinger hernede? Jeg mener, at jeg så nogle kyllinger et eller andet sted her. Nej tak, egentlig. Eller... Var det dem, der died? Men hvad var det, der gjorde det? Jesus Christ! Det der armor der, det holder altså ikke meget ud. Må jeg flyve? Hvad? Dræb også lige den der for... Oh my goodness! Den armor der, det holder virkelig ikke meget ud. Men nej, der var ikke flere kyllinger. Dem, jeg ved ikke, hvad der skete med dem. Jeg tror, det er den der kattekiller, der den... Eller den der. De der kattekiller, så de bliver ved med at spawne. Men havde jeg ikke den der healing staff. Tak. Kom her, Iron Golem. Oh, så prøver jeg ikke slår den. Jeg tror ikke, den bliver sur. Og sådan. Værsgo, min ven. Jeg håber, at du ikke dør. Jeg håber virkelig. Jeg kan lige flytte dig et. Sådan her. Hvad så chicken herovre? Kan du lægge æg? Eller har du glemt, hvordan man gør? Hvad så? Kunne du tænke dig? Er du med? Hvad skal det herovre? Jan? Hallo? Kom ind! Og sådan her. Men jeg tror ikke, vi har nogen æg. Det sagde jeg faktisk også sidste gang, kan jeg huske, at det var, at jeg ledte efter fisk. Eller efter meat, og så var det faktisk fisk, jeg skulle have. Det var, jeg tændte Electro. Så jeg går faktisk lige ind i køkkenet og kigger, om vi seriøst ikke har nogen æg. Jeg kan godt lige se, at Luke han var ved at stikke af. Hvad? Luke? Nu blev han af. Der. Jeg kan være herinde i køkkenet. Ikke hvorfor. Det kan godt være lidt bedre, det egentlig. Det sker ikke noget med ham. Jeg vil bare gerne have, at han... Ja, et andet sted. Åh, det er faktisk også kiste der. Men vi har ikke nogen æg. Eller hvad? Har ikke nogen... Nej, okay, det har vi ikke. Fedt. Hvad var det mere, jeg skulle bruge? Jeg har allerede glemt det igen. Hvad var det sidste? Sugar. Havde vi det? Nej. Men hvorfor skulle vi også have det? Altså, vi laver næsten aldrig kage. Jeg beder mig selv på tungen, det gør faktisk meget ondt det der. Åh, hej. Det er dejligt, I er gode. Så kan I lige få den der, tak. Må jeg komme igennem den dør der? Takker. Hvor er jeg henne nu? Hej. Hvor? Hvor er den herovre? Er det den der kylling der, I går? Kan det ikke godt skynde sig lidt? Jeg kan ikke bare vente på, at den bare ligger æg. Er det ikke et andet mob, der ligger dropper æg? Dropper æg? Ej, det tror jeg ikke. Jamen, skyd af... Au! Skyd af alting heroppe fra, fordi jeg stoler ikke på noget. Ja, det kan ikke ramme. Oh my... My goodness. Det der skræmmer mig hver gang. Jeg kan... Okay. Så Andy... Han er blevet god igen. Dejligt. Han gider mig ikke igen. Nej, vi har også... Cloud. Vi har også den der... Jeg kunne virkelig godt tænke mig at komme i Twilight Forest igen. Det tror jeg også, vi skal. Det tror jeg faktisk, vi gør i næste episode. Det har, ikke rigtig noget med jul at gøre. Nu er den jo blevet væk. Okay. Der er ingenting i den let's player, der kan...
Ingenting i den her Let's Play'er, der kan lide mig. Det kan jeg godt mærke. Spacey Tour, du kan godt lide mig. Spacey Tour, du kan godt lide mig, kan du ikke? Det er også den eneste. Nej, tror jeg ikke. Jeg tror også godt, I folk kan også godt lide mig, kan I ikke? Avi. Hvad så, Woofy? Du er sød. Vent, han er... Og det skittede også. Og det er Electro... Altså, den her verden her, ikke? Der er altså gået noget galt. Der er altså gået noget galt med den her verden her. Avi, Skittle. Du er taget dammit. Og så jer yeah boys herovre. I lader mig lige heal jer alle sammen. Sådan der. Ashley, hun skulle gerne blive sig selv igen. Jeg tror lige, vi går hen til de der hunde. Oh, ponybike. Dejligt. Så kan vi også lige få Applejack tilbage. Altså, folkens. Jeg er her for at hjælpe jer. Jeg er ked. Jeg tror ikke, hun døde. Og hun heller ikke. Eller hun. Hejsa. Eller hun. Eller dig. Trixie. Ja, hvor er Trixie inde i hende? Hvad? Ja, jeg tror godt, jeg kan se. Ja, hun er derovre. Okay. Oh, hej. Dejligt. Sådan der. Og så siger vi, hovsa. Og så siger vi, at vi også skal have de der Cutie Mark Crusaders tilbage. Vi har Sweetie Belle, vi mangler bare Scootaloo og... Skulle sige Applebucken? Nej. Og det er et meme. Nej, ikke dig. Jeg mener, hvis det var Twilight's mor, det der. Hej så. Jeg har allerede glemt, hvad vi skulle have. Jamen, kan du egentlig også godt beholde Big Mac? Ja, nu kommer AJ hele tiden. Rarity har vi også. Vi mangler... Ikke dig. Lige præcis dig manglede vi ikke. Jeg kunne virkelig godt tænke mig at vide, hvem det der var. Så den første gang, jeg installerede det, så troede jeg, at det var Derby for et sekund. Men det er det ikke. De har bare Cutie Marks, der ligner det samme. Jeg kan virkelig godt lide den der Gun Pony. Jeg kan ikke huske, hvem det er. Oh, Praise the Sun. Nice Cutie Mark. Oh, hej. Hvad er der nu sket? Må jeg få... Det var... Var det ikke borgmesteren der? Må vi få folk uden noget Cutie Mark? Det var så tæt på det der. Okay. Hvad er der happening her? Hvor er de henne? Jeg synes altid, vi har problemer med os. Hallo? Jeg synes altid, vi har problemer med at få de rigtige ponyer. Nej. Jeg har allerede glemt, hvad vi skulle have. Nå, i Cutie Mark Crusaders. Okay, der fik vi en. Vi fik faktisk to. Men hende despawnede jeg igen. Stop! Så kan du ikke lige komme her? Skulle lige til at kalde Apple Bucking igen. Nu mere. Apple Bloom. Så mangler vi bare Scootaloo. Hende fik jeg i starten rigtig mange gange. Og derfor kan jeg nok ikke få hende igen nu. Tak. Åh nej, tak. Hvorfor er det så hårdt svært at få de... Nej, lad være med at skubbe Igor. Det bliver han ikke særlig glad for. Der. Kom her. Kom her. Scootaloo. Det er dejligt at se, at du kan flyve nu. Stop. Sådan der. Hovsa. Sådan der. Så har vi alle ponyerne tilbage. Den her ponybike, den kan egentlig bare lige ligge herinde. Vi skal nok bruge den igen på et tidspunkt. Har den der chicken der? Er den stadig ikke lagt æg endnu? Nej, den er altså i stykker, den her kylling her. Jeg ved ikke, hvad der er sket, men den gider ikke noget. Hvad hvis jeg healer dig? Selvom du ikke rigtig har brug for det. Nu skal jeg spise igen. Atja! Chicken. Har vi så ikke nogen æg? Altså, hvad skal der ske? Lad nu være. Hvad der er? Det er Ashley, okay. Jeg tænkte, hvad er det der? Og jeg tænkte faktisk ikke kun, jeg sagde faktisk også. Altså, I har ponyers. I har ponyer, I skal altså flyttes. Jeg gik ikke engang ind i den der. Hvad skete der lige der? Ej, vi er... Forest Raven. Og så skal vi op. Og så skal vi have den der pickaxe, fordi jeg lige kom i en tanke om, at det var faktisk ikke mening. Ja. Lad nu være. Jeg er så god i dag til Minecraft. Sådan der.
Jamen, det er for tidligt. Der er da chicken der, kom her. Det er træls, at I ikke lægger æg. Jeg synes, det er, at det ville give mening, hvis det var, at de gjorde det. Der er en golem. Jamen, det er dejligt. Det er rigtig dejligt. Jeg tror ikke, der er nogen kyllinger under huset, fordi jeg tror, at de... hvis der har været nogle kyllinger der, så tror jeg, de er blevet sprunget i luften mange gange. Hvad så? Ja, jeg synes, den er creeper, den er der sneet nok. Oh, chicken! Er du en rigtig kylling? Ja, du er så. Heal. Og så skal du med mig. Jeg synes, jeg kunne have en kylling mere et eller andet sted. Her også. Lige der. Så den her kylling her. Den skal være heroppe, fordi min kylling her, den er gået i stykker. Sådan der. Så. Skal vi også have den anden? Der. Så lige finder den. Var den ikke herovre et eller andet sted? Jo, nej. Jo, nej. Nej. Er de spawnet? Jeg tror faktisk ikke, det er sådan nogle mobs, de kan despawne. Det ville være meget mærkeligt, hvis de kunne det. Hvad, er chicken blevet væk nu? Hvor lang tid tog... Okay, den er der. Skulle jeg sige, hvor lang tid tog det ikke lige for den kylling at stikke af? Den havde ikke... Åh. Jamen, det er dejligt, at Fire Tick det er slået fra. Det er altså noget dejligt noget, at man kan gøre det. Sådan. Kan vi ikke lige tage et kig hernede og se, at der er en Fire Creeper, der er sprunget? Er I klar over, hvor meget af min forest ville være gone lige nu, hvis det var et... Café, eller de skal altså væk. Er I klar over, hvor meget af mine skår ville være væk nu, hvis det var det her... At Fire Tick, var slået til true? Det vil være meget rest in peace, egentlig. Okay. Hvor er jeg blevet af nu? Hvad var det, jeg skulle? Æg! Ja, den hørte jeg, den lyd. Tak, var du en god kylling egentlig. Jeg tror faktisk, det var min. Okay, sådan. Sådan der. Og skal vi have... Craft recipe'en for den her. Takker. Jeg kan godt lide, at man beholder de der buckets der. Jeg kan virkelig godt lide. Okay, ind i huset. Hvis jeg kunne. Nej, lad os lige være med at flyve. Sådan der. Og så går vi her. Hej, Lyra. Hvor er Luke henne? Okay. Han gav søs en chok lige der. Sådan der. Og så smider vi den der. Det er jo lækkert, det der. Hvad kan vi ellers have? Også. Jamen, vi kan lave så mange gode ting her. Vi kan lave de her lys her. Det kan jeg faktisk ikke. Ikke ved, at man laver dem. Vi kan ikke rigtig lave andet. Christmas pizza, jo. Det lyder da meget lækkert egentlig. Hvordan laver man den? Christmas pizza, det lyder da egentlig ikke særlig lækkert. Altså, jo, det gør det. Altså, jo, men altså. Det hedder det bare Christmas pizza, men altså, det er ikke rigtig pizza. Eller du synes, det var lidt mærkeligt. Iron Rod? Hvad skal man bruge den til? Og tools? Og det ser sejt ud, det der svært er. Men det kan jeg ikke lave, fordi jeg ved ikke, hvordan man får de her ice crystals. Jeg har virkelig, jeg har seriøst ingen idé, hvordan jeg laver dem. Jeg tror, der er blevet addet en eller anden ore. Ja, iced ore, ice stone. Det er nok der, man får det fra. Yes. Ice. Hovsa. Jeg kan ikke lave dem. Jeg kan ikke lave dem. Winter ice. Ja. Christmas presents. Man kan ikke få noget af alt det her. Fireplace, det er det, vi skulle lave. Hovsa. Lad nu være. Så kan jeg på alle mulige forskellige ting. Som jeg ikke skal. Ashley, kan du kugle den lille smule? Altså noget med de der døre der. Hvad laver jeg? Skal jeg hen herover? I to i hygger, det er dejligt at se. Jeg har allerede glemt, hvad jeg skulle lige igen. Ej, bare roligt, det har jeg ikke. Den hukommelse der, den er god. Nu mit spørgsmål, det ved jeg jo selvfølgelig ikke. Nå, men det kan jeg ikke rigtigt, når Fire Tick det er slået fra. Men jeg skulle altid lige til at sige, tror jeg godt, at mit hus, det kan brænde? Jeg har altid lyst til at prøve. Men så alligevel har jeg faktisk lidt lyst til at prøve. Jeg har faktisk lidt lige smule. Jeg havde prøvet i en anden verden. Der prøvede jeg, hvad man faktisk kunne gøre med det her. Og der var en eller anden, der tog fall damage. Jeg ved ikke, hvem det var. Det var nok Bombi igen. Hva? Var det ikke sådan? Hey, jeg forvirret. Var det ikke sådan, man skulle gøre? Men hvor er det der fireplace henne? Hva? Det forstår jeg altså ikke noget af det der. Var det ikke det, jeg lige gjorde?
jeg forstår ingenting. Det forstod jeg, synes det er noget af det der. Det virker et crafting table, men det virker ikke. Men okay. Og vi kan godt lave gift boxes. Dem der. Men dem synes nej. Skal vi lave dem? Hvorfor gik jeg ud nu? På den måde, så ville det faktisk have været lidt rart, hvis det var, at vi kom i gang med... med det der sted der. Ja, jeg tror faktisk, tiden er ved at være gået. Vi filmer bare lige 5 minutter mere, for en sikkerheds skyld. Fordi jeg ved ikke, hvornår jeg starter. Jeg husker det. Jeg er så god til Minecraft nogle gange. Nej, okay. Jamen, jeg tror, at Madpat han har noget. Mad. Hej. Har du noget stone bricks, jeg må låne? Jo, der. Hvad skete der lige? Der. En smuk pink flower. Det er ikke godt, at det var for meget, det der. Det er ikke noget. Så folkens. Vi skal have en et fireplace et eller andet sted. Spørgsmålet er bare lige hvor. Fordi at ting kan aldrig rigtig virke. Jeg ved ikke, hvad de sagde. Hvor skal vi lave det henne? Vi laver det ovenpå. Øverste etage. Der har vi ikke noget. Vi har ikke noget... Hvor kan man lave det henne? Jeg overvejer her, men så skal alt maden flyttes. Og det skal Skittle også. Det vil jeg synes, det var trist for ham, hvis han skulle flyttes. Det er hans sted. Der kommer da faktisk lige tanke om, at vi skulle lave. Vi skulle have en hund mere. Spørgsmålet bare, hvad vi skal kalde ham igen. Ej, ved hvad? Det her hus her, det har simpelthen kun et badeværelse. Fordi at jeg kommer aldrig nogensinde i gang med det der ekstra badeværelse der. Sådan her. Og... sådan her. Og så bygger vi det her. Det er simpelthen det, vi gør. Sådan her, og... flot. Sådan her. Hvordan ser stedet egentlig ud? Vi har ikke nogen, så jeg ved ikke rigtig, hvordan de her ser ud. Jeg ved ikke, bare gør sådan her. Og sådan her. Og sådan her. Det ser næsten fint nok ud. Sådan. Sådan. Ej, okay. Ikke lige sådan der. Sådan. Og så... der. Jeg ved ikke rigtigt. Skal der ikke være et eller andet her? Nu ser det bare virkelig flot ud på den måde der. Så vi bare gør sådan her. Ja, det er fint nok. Og så skal vi have en flint og steel, og så er jeg meget nervøs på, at det hele springer i luften lige om lidt. Ja, det gider jeg ikke. Hold op, man, han kan løbe stærkt egentlig. Det er ikke med vilje. Ja, jeg ved ikke hvorfor. Men det gør vi jo bare lige. Men hvor er Annie henne? Nu ved jeg godt, at vi ikke fik noget så meget igen i den her episode. Men det er seriøst bare julehygge. Hold op, man, vi har ikke noget plads. Har vi en flint og stiger et eller andet sted? Som bare lige sådan nikker rundt. Ej, det ville være lidt crazy, hvis vi havde det. Så vi går gennem en dør, og så lukker vi den dør, og så åbner vi den dør der. Og så havde vi faktisk... okay, fedt nok. Det er bare mig, der ikke kan finde ud af at kigge. Det er dejligt. Det kan jeg aldrig finde ud af. Sådan her. Og så... har vi ikke med der, det kan jeg godt huske, blive kaldet. Flint og steel. Flint og steel, sådan. Og hvis jeg ikke tager meget fejl, så burde flammerne ikke udvide. Gør de vist heller ikke. Prøv lige bare at watch i næste episode, der er hele det her hus bare brændt ned for det. Firetech, det er alligevel ikke for slået til. Det kunne altså være lidt sjovt. Okay. Vi gør sådan her. Det er sødt. Det er meget sødt. Og vi kan ikke få dem her. Fordi, så vi tager bare lige 4 stykker. Dup, dup. Ikke kig så på mig. Det er ikke min skyld, at jeg er nødt til at snyde. Men det er fordi, at vi ikke kan få dem her.
Hvorfor kan vi ikke det? Det er fordi, at de der polarbærer, så alle dem der, de er usynlige, jeg ved ikke hvorfor. Den der pumpkin, den skal der egentlig heller ikke være. Ja. Det skal det ikke være der egentlig, sådan der. Jeg kan godt lide det. Det ser smukt ud. Det ser virkelig, virkelig flot ud. Så det sidste, vi lige gør her, jeg ved ikke, hvor meget tid der er gået. Men nu være. Det er simpelthen, at vi lige tager hen og tager og køber en hund. Hvis jeg kunne komme igennem en dør, det kan jeg ikke. Okidoki. Så nu falder vi ned. Og så havde vi problemer herinde, kan jeg godt huske. Åh nej, de kom ud igen. Okay, jamen kan vi så ikke lige gøre sådan her? Lad nu være med det der. Nu er nødt til... Åh, vent, det der ene hund, den er ikke sur på mig mere. Kommer lige i tanke om. Hvad er det der for noget logik? Jeg ved ikke, hvad der er sket for logikken lige der. Men det der, det orker jeg simpelthen ikke. Så den der hund der. Okay, de der hunde... Lad nu være! Den der hund der, den der lige at flyve. Sådan her. Og så... meget hurtigt. Så... sådan der. My goodness, så det... Hvad? Er okay? Kom bare lige en ko gående. Okay. Der var en eller anden hund, jeg gerne vil have. Det er en doge, der. Hold op for den søde. Hvorfor har jeg adopteret Felix? Jeg kan ikke lide det der lag der. For det betyder, at jeg næsten ikke har mere plads tilbage på min computer igen. Det er fint nok. Vi skal bare lige hurtigt kigge. For der var en eller anden hund her, jeg gerne ville have. Jeg kan bare ikke huske, hvad fanden det var. Jeg mener, det var en Akita. Åh, hvor er den der schæferhund bare sød. Det er den der også. Okay. Det er den der også. Det er ikke en schæferhund. Men det er fint nok. Dig der. Nej, ikke dig. Havde vi ikke en, en pok, et eller andet... Der! Dig der! Eller ikke? Jeg ved ikke hvorfor, jeg har virkelig lyst til at have en hund, der hedder Reb. Ja. Nu ved jeg ikke, om jeg udtaler hans navn på dansk rigtigt. Jeg mener faktisk også, han hedder noget andet på dansk. Jeg kunne virkelig godt tænke mig, at han havde en hund, der hedder Remus. Jeg ved fra Harry Potter. Jeg ved ikke, om han også hedder det på dansk, men han hedder det på engelsk, og han hedder det også på tysk. Jeg vil bare slå den der hund der. Bare lige, hvilken hund skal det være? Skal det være de der pugs? Pugs? Jeg kan udtale dem. Hvor er hunden henne? Oh my goodness. Der. Beagle. Vi har faktisk ikke nogen beagle. Men er der ikke en anden husky? Vi har huskies. Vi har sådan en chihuahua. French bulldog, det har vi ikke. Vi har en tysk schæfer. Jo, vi har Max. Boxer. Det er søde ved de her hunde her. De ser alle sammen virkelig søde ud. Okay, American Bulldog, Australian Shepherd, Bloodhound, Dachshund, dem har vi også. Jeg ved ikke rigtig, hvad for en hund vi skal have en Akita. Jeg kunne godt tænke mig at have en Akita igen. Italian Greyhound. Har vi overhovedet en Labrador? Rottweiler. Men hvordan ser den her ud? Nej, hvor den cute! Og fluffy! Hvor den sød den der. Men er det den eneste der er? Ja, jo. Ej, hvor den sød egentlig. Nå, den vil jeg gerne have. Den kan hedde Remus. Remus, et eller andet, jeg ved ikke rigtigt. Remus. Kom her. Hvor den er så sød. Du sidder deroppe og kigge. Den der ko her, jeg forstår altså ikke, hvad den laver her. Men det er en Akita. Jeg tror det var en husky, det der. Storhoved, nej. Hvad er det? English Bulldog, hvad er det? Jeg ved godt, hvad det er. Men hvordan ser den ud? Okay, farvel. Men er der ikke en anden Great Dane eller et eller andet? Den mener jeg, hvis faktisk den så virkelig sød ud. Og den ser også sød ud, egentlig. Og den er stor. Jo, den der. Jeg synes bare, det kunne være lidt sjovt, hvis vi også havde en stor hund. Og det er de her i hvert fald. Så det er bare lidt vildt den ene af dem. Den her! Hvor er den sød! Hvad skal vi kalde den? Aner du ikke? Harry? Fordi hvorfor ikke? Jeg ved ikke hvorfor. Det er bare lige det eneste navn, der lige hurtigt kom i tanke om, fordi jeg så den der Harry Potter bog der. Det er jeg ked af. Sådan der.
Aha. Hæ? Hæ? Jeg ved ikke, hvad jeg lige gjorde. Men jeg tror, jeg gjorde et eller andet. Harry, kom her. Hvor er mit hus, er den? Derovre. Dab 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 dab. Hvad så Christmas? Eller det ved du ikke. Christmas. Hvad så Shining Lectoria? Lige præcis. Harry, kan I sidde her? Han er julehygge. Han hygger til jul. Og så også den anden hund der, jeg kan huske, hvad jeg hedder. Remus. Hvad er det, den hedder? Jeg kan spise igen. Jeg er faktisk så vant til, at Thorax, han står her. Jeg er virkelig forvirret over, hvor han er hver gang. Der var så også en anden Arkita, som jeg gerne ville have. Men vi har en Arkita. Det er der problemet. Jeg tror, det er den der, jeg talte om i starten. Men den har ikke sit navn igen. Jamen, hvad skal der ske i? I mister jeres navn, hver gang jeg tager med den her gravity gun. Jeg tror i hvert fald, det der jeg tror, det er derfor, at de forsvinder. Nå, men jeg tror, at vi siger, at det var det for den her gang. Og så ved jeg ikke, hvor meget tid der er gået eller ikke er gået. Du kan sidde her. Sidde der. Wow, den er altså bare et sødt ansigt. Vi skal have en name tag. Woof. Den har et virkelig dybt woof. Hvad så? Den gør altså virkelig dybt, den der ene hund der. Og så siger vi... Nej, siger vi egentlig ikke. Og så siger vi... Remix! Nej, okay. Lad nu være! Så siger vi altså noget imod mig. Det kan aktivere igen. Sådan. Remus. Og Harry. Og Silver. Du tager damage. Og I regenererer jeres health. On the way. Okay. Jamen, jeg ved faktisk ikke, hvor meget tid der er gået. Der er en gris dernede. Jeg ved faktisk ikke, hvor meget tid der er gået, men vi fik ikke noget så meget i den her episode. Jeg håber alligevel, I har nydt den. Som sagt, der skete ikke så meget igen. Vi fik en hund til. I got Discord. Justin. Electro, ikke hund. Jeg synes bare lige, et eller andet, vi meget hurtigt lige kan lave. Og badeværelset er stort. Så. Jeg kan ikke lide den lyd. Jeg ved faktisk godt, man tager faktisk damage det her. Det brænder faktisk. Det er rigtig fire. Det er rigtig let at blive fire. Sådan. Jeg vil sige, at i næste episode, der tror jeg faktisk, vi tager ind i Twilight Forest. Igen. Det er lang tid siden, vi sidst har været derinde. Så ja, det synes jeg, vi skal gøre. Hvordan laver man egentlig dem der? Ja, jeg ved godt, hvordan gør det der, men... Åh, candy canes. Dem har vi der. Og de er endda legit. Kom her. Jeg synes faktisk, den ene skal være nedenunder her. Det kan være til space draw adrenaline. Eller... Til en af dem. Den kan være til AV. Hvad har jeg gjort i det der sugar canes nu? Ja, okay. Sådan her. Full stocking. Tak. Hvor skal vi have den henne? Har vi fået det her? Ja. AV. Kan I guys ikke være et andet sted? Jeg ved ikke, hvorfor adrenaline lige har fik det der symbol der. Værsgo, AV. Nu sidder der. Hos dine friends. Hvad er nu? Nej, egentlig ikke. Det skal du egentlig lade være med. Sådan! Jamen, det er jo hyggeligt, det her. Altså, jeg elsker virkelig julehygge her i Minecraft. Det er dejligt. Men det håber jeg også, I gør. Og jeg håber også, at I nyt den her episode. Ja, jeg skal lige hurtigt lave en outro, før det hele crasher igen. Er det faktisk lige noget andet, end I hurtigt skulle lave. Men det ved jeg ikke rigtigt, om jeg når. Pat, det der, det så jeg godt. Nå, det her er blevet væk igen. Men det behøver jeg ikke engang gøre, det der. Så hvis du siger protection. Og protection. Bare lige sådan, at det skinner lidt. Og protection. Og feather falling. Det ville egentlig være dejligt, hvis vi havde det. Men så siger vi tusind tak for i dag. Tusind tak for det, ja. Tusind tak, fordi I så med i dag. Det der træ der, det giver mig et chok hver gang. Nu ved jeg ikke, om episoden den er længere eller kortere end den plejer at være.
Men vi slutter den for der. Og så siger vi, at vi går ind i Twilight Forest, muligvis, håber jeg, ved jeg ikke. Næste gang, så må vi håbe, at der ikke sker noget. Og ja. Tak for det så meget. Jeg bliver bare stille pludselig. Jeg sidder på PX Gaming. Vi ses i the next video. Hej hej.